Velkommen til. Jeg hedder Asger. Jeg er ansat som civilingeniør her i Solar Impact, og mit speciale det er solceller. Her ved siden af mig der har vi et af vores paneltyper stående, og det er fra producenten Longi af. Det er et solcellepanel, og et solcellepanel består af en masse små solceller. I den her paneltype har man valgt at bruge den nyeste teknologi, man kalder Half-God, hvor det er egentlig celler, man har halveret for at få højere spænding på selve modulet, så man kan producere flere watt på mindre kvadratmeter. Det her det producerer 410 watt, og hvad vil det sige? Jamen det vil faktisk sige, at det blev testet under det, man kalder en standard test forhold. Og det er, de findes ikke rigtig ude i naturen, det er jeg ked af, men de findes inde i en testmaskine, hvor man tester med en blitz, svarende til 1000 watt per kvadratmeter og i 25 grader. Hvor tit sker det i Danmark, at vi har de her 1000 watt per kvadratmeter? Det er et par gode dage om året i slutforåret og start juni, hvor du kan opnå de her 1000 watt per kvadratmeter. Men når et solcelle så i det her tilfælde er 21% effektivt, som er rigtig godt, så vil den omdanne i et tilfælde med for eksempel 1000 watt per kvadratmeter, vil den omdanne 21% af det til strøm, som vi kan bruge. Og i det tilfælde vil det så være de her 410 watt på det her panel, som er 209 watt per kvadratmeter. Og de ændrer sig hele tiden, hvad den producerer. Det vil I også se, hvis I kører et solcelleanlæg. I vil hele tiden kunne følge med i, hvad solcellerne, hvor meget de producerer. Det der sker, det er, at solens fotoner de bliver sendt ind i panelet, kommer ned igennem atmosfæren, noget det bliver kastet ud igen, og noget det kommer hele vejen ned til solpanelet. Det der rammer solpanelet, det bliver omdannet til elektricitet, til strøm. Og det vil ampererne på et solcellepanel vil stige og falde efter hvor meget sollys der er. I tilfælde af, at der er en lidt overskud dag, og det er 500 watt per kvadratmeter, så vil den producere lidt mindre. Det vil alle solcellepaneler, uanset hvilken type du har. Det der så er ved dem her for eksempel, det er, at når de har nogle bypass-dioder, så i tilfælde af, at der kommer en skygge fra en skorsten eller lignende, så vil den ved en skygge over en celle, så vil den mærke, at der er en strømforskel på alle panelerne, der er forbundet sammen. I det tilfælde vil den så tage 1/6 af det her panel og tage det fra, for stadigvæk at yde 100% på alle de andre paneler, den er sat sammen med. I et tilfælde kan det være, i normalt hus kan det være 14 paneler sat sammen, så hvis der kommer en skygge på et panel, så vil de resterende stadigvæk køre på deres 100%, mellem det her panel vil slå noget af det fra og tilføje det andet energi. Det er fordi, de især er forbundet. Og derfor så styrer strømmen, ampererne, hvor meget man kan give. Og derfor så vil det altid være efter laveste ampere. Hvis den ikke havde de her bypass-dioder, så vil alle panelerne producere lige lavt. Men når de har dem, så vil nogle af panelerne stadigvæk ophøje en stadigvæk rigtig høj produktion. Du vil med solceller se, at du har et meget svingende produktion, som jeg sagde tidligere. Og så det man skal kigge på, det er selvfølgelig, hvor mange watt peak man sætter op, men også hvor meget man egentlig har plads til på sit tag. I mange tilfælde så er det jo så dejligt at producere rigtig meget hvor det er lidt mere overskud, og det vil du også gøre ved at sætte lidt flere paneler op end kun det her watt peak. Ja, og vi har dem her mange forskellige modeller. Vi har dem både sådan her helt sort, vi har dem med lidt mere aluminiumsramme, så de passer til dine præferencer. Der er nogen, der har 410 watt, der er nogen, der har 430, så er der nogen, der har 600 watt. I ofte mange tilfælde, så vil det være størrelsen, der også er lidt forskellig fra det. På vores nyeste paneler, så er vi oppe og have over 22% effektivitet. Det er rigtig, rigtig godt. Det skal man vide. Det er godt. Og så kan det godt være, at man kan få fingre i et 600 watts panel, men det vil også cirka have det samme effektivitet. Det vil bare være det større. Og så er der nogle af dem der, hvor du kan
af strøm både fra bagsiden og forsiden. Og det er det, vi kalder bifacial. Så vil den producere strøm med det sollys, der kommer ind fra bagsiden af. Hvis du lægger den på hustaget, så vil det ikke være så meget, men hvis du lige pludselig står ude på en mark, som man ser i det danske landskab, så vil de kunne give mere. På årlig basis vil du op og kunne få mellem 5-8% ekstra på at have solceller på bagsiden også. Så det er altid trade-off i forhold til, hvad man sætter dem op. Vi kigger på hver forskellige case og vurderer, hvad for nogle solceller giver der mening i denne her tilfælde. De har lidt forskellige fordele og ulemper alle sammen. Ja. Tak for denne gang. Ses næste gang.